der ringer. Hej, det er mig. Hej, det er Ib. Hvem er det, der ringer? Nå, du er der. Jeg vil bare spørge, hvordan skal jeg se det? Er det der har købt hash? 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 Jeg kunne aldrig finde på i mit liv at købe hash. Vil du så købe stoffer? Jeg har aldrig i mit liv nogensinde haft lyst til ikke at købe stoffer. Jamen, så er vi enige. Kan man købe stofferne? Ja, selvfølgelig. Hvorfor tror jeg ellers, jeg sælger dem? Det var jeg ikke. Jeg er måske lidt tom i hovedet lige nu. Men må jeg så få 5 tons stoffer? 5 tons. Det bliver en dyr forretning, det der. Meget dyrt. Det der. Meget, meget, meget dyrt. Det der. Hey! Jeg kan lukke det igennem telefonen. Hvordan kan man det? Det er umuligt. Jeg kan bare lukke det igennem telefonen. Hvad er det for noget lort? Jeg tror ikke bare, at du selv har slået en. Nå ja, det var rigtigt. Det har jeg nok også. Men jeg må jeg købe de der stoffer? Hvor er det? Ja. Hvor mange tons vej du skulle have? Tons? Ej, nu må du tage dig sammen. Jeg skulle kun have 1 gram. Har du skulle have? Jo, jeg skulle kun have 1 gram. Måske et halvandet. Vi siger 10 tons. Var det bedre? Måske. Så siger vi 500 tons. Det er nok lidt umuligt. Så mange tons tror jeg ikke, vi har. Så tager jeg 15 tons. Den er jeg med enig i. Den er jeg med på. Ja. Hvad skal jeg så sige? Det er dig, der sælger. Burde du ikke vide, hvad du skal sige? Gør det. Skal det? Hallo? Er der nogen? Hallo? Snakker jeg overhovedet med nogen? Ja, det er et kvej! Jeg troede, jeg var et kvej, men det er jeg åbenbart ikke. Du er et totalt kvej! Hvad sker der for din stemme? Det er på grund af, jeg ved det faktisk ikke. Må jeg købe det, eller ej? Ja, okay. Jeg må lige se, hvor meget det koster. Ja. Det kommer til at blive lidt dyrt, de der 15 tons. Okay, hvor meget kommer det til at koste? Det kommer til at koste... Bum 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 bum. Trommesolo. Kom nu bare til scenen! Okay. 5 milliarder. Så meget. Hvad? Bliver det 20% i dag? Så billigt. Ja. Hvad hedder dit firma? Køb hash og stoffer.dk. Hvad er det for noget lort? Det er det altså ikke. Det er hash, det er ikke lort. Altså, hvis du gerne vil købe lort, så skal du ind på lort-shit.dk eller .com. Eller .dot, som de nye børn siger. Hvilke børn? Dine. Nej, de skal bare op på røven med dig. Op på røven. Jeg var dig. Gør de det? Så skal du gå ind på en hjemmeside, der hedder Hjælp mig. Mine børn er totalt idiotiske.com. Hvorfor .com, hvis den er dansk? Spørg mig ikke. Det er jo ikke mig, der har lavet hjemmesiden. Okay, jeg køber de der stoffer. Nu. Benny, må jeg lige sælge mit hus først? Ja, selvfølgelig. Okay. Spørg lige min nabo, om han vil købe huset. For hvor mange penge bliver det? 500 milliarder. Hvad? Var det ikke kun 5 milliarder? Nej, 500 milliarder. Okay, jeg spørger, om han vil købe det. Hey Henrik, vil du købe mit hus for 500 milliarder? Ja, det vil jeg godt! Hvad sker der for ham?
Hvad sker der for ham? Er han sindssyg? Nej, det er han ikke. Er han gammel? Ja, det er han. Må jeg købe det? Han er altså sådan lidt gammel og hæs. Ja, der er pengene. Må jeg så få nøglerne? Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Ja, jeg er i gang. Hvorfor tror jeg ikke, jeg er i gang? Vi taler i telefon. Jeg kan jo ikke se, hvad du laver. Jamen okay. Jeg har lige fået pengene. Hvordan betaler jeg? Bare send det med posten. Okay. Jeg sender jeg lige med posten. Tralala. Sådan der, så er det lagt i postkassen. Hvordan kan du gøre det så hurtigt? Der var en postkasse lige ved siden af mig. Altså, hvor ringer du fra? Mit værelse. Jeg sender den bare igennem internet, eller pengene, ind i computeren. Så sender jeg en sms til dig. Jamen altså, sms'er er det ikke på mobilen. Nå. Så tror jeg, det var mobilen, jeg puttede penge ind i. Men du burde få dem lige om lidt. Hvor puttede du dem ind i mobilen henne? Ind under skærmen. Okay, det er jo. Beep, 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 beep. Ja, nu har jeg fået den sms. Tak for pengene. Hvornår får jeg de stoffer, jeg skulle købe? Dem får du ikke. Det hvad? Jeg har lige selv mit hus for at købe de dumme stoffer. Nej, du har ikke. Det er gode stoffer. Og du har ikke solgt dit hus. Du har solgt det til din nabo. Du har ikke bare solgt det. Ej, nu er jeg kraftedeme for spærret af dig. Nej, det har du ikke. Du har ikke fået spat af mig. Hold nu op! Hvad sker der for din stemme? Jeg er bare rasende. Er du italiener? Nej, jeg er ikke italiener. Nå. Det var vist det. Hej hej. Nej, det der var ikke nok. Hvorfor? Jeg skal altså have, hvad kan man kalde det for? Send mig en luder per sms. Ja, okay. Jeg kan se, om jeg kan proppe min kone ned i den mobil. Okay, prøv. Hey, skatter, kommer lige herud. Jeg kan ikke komme ind! Jo, du kan. Luk mig ud af mobilen. Nej. Nu skal du sendes. Send hende nu bare. Beep, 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 beep. Har du den samme sms-tone? Ja, den er populær. Hov, hej. Hvad er det for en galning? Det er bare mig. Kom så, skatter. Kom så. Det lyder vist godt. Er du godt i gang? Hvorfor laver du så mange lyde? Du lyder lidt som en hund. Hvorfor boller du kun, når jeg ikke snakker? Ej, nu er der kraftedeme nok. Nu lægger jeg kraftedeme på. Nej! Jeg sender lige en video, hvor du kan se min pik gå ind i hendes fisse. Og lige øve den ting. FC Nordsjælland! Du! FC Nordsjælland! Hvorfor hæber du på sådan et hold? Fordi de er gode. Jamen, jeg hæbede på FCK. De der røvnakker. Jeg hader de skidepisser. Det gør jeg faktisk også. FC Nordsjælland! Er det den næste stemme, du kan? Du skal gøre sådan her. FC Nordsjælland! Okay, jeg prøver. FC Nordsjælland!
Det er nok okay. Men gå ind på fcnshoppen.dk, så kan du købe alle mulige seje ting. Okay. Men det var det. Okay, hej hej. Lægger du ikke på? Hvorfor lægger du ikke bare på? Skal vi ikke lægge på samme tid? Jo. Lad os gøre det om. 3, 2,